Oscar, sæsonens første sejr kom i hus i dag. Hvordan føles det? Fint. Ej, det er fedt. Det var tiltrængt. Det er dejligt. Det holdt hårdt, men vi klarede den. Og nu skal det ikke være så spændende næste gang også. Og det blev clean sheet og en redning af et straffespark. Prøv at sætte lidt ord på din egen præstation. Jamen, jeg synes, jeg gør det godt. Jeg prøver at give så meget til holdet af mig, af mig selv som muligt. Der er mange ting at bygge videre på stadigvæk. Men jeg synes, det var helt klart skridt i den rigtige retning. Prøv at beskrive holdets præstation i dag. Der er mange punkter, hvor vi skal være lidt skarpere. Og jeg ved, at vi giver alt derinde, men nogle gange skal vi lige være lidt klogere i den sidste fase. Men ellers, så holder vi dem væk for meget. Definitivt. Jeg er lidt bare glad for, at vi vandt. Så må vi kigge på den i morgen. Tak for det, og tillykke.